færdigt? Er det ikke færdigt nu? Nej, det ved jeg ikke. Hele turen. Det er så sådan en intro, der. Intro? Det er ikke den, de spiller i tv-serier. Der er sygehuset. Det er bare det er bare ud af det. Vi tager op og det må du ikke gøre mere. Det er kigge over der. Det var så stærkt. Vi er her på Livø-ferien. Det er meget spændende. Jeg er sammen med Christoffer og Alexander. Nu har vi det. Nu har vi det endelige bevis på, at Dressa ikke kan synge. Jeg kan aldrig fuldt at sige. Du er også for evigt. Fik det koldt? Jeg synes, det går Sød. Så er der lige ned fra Danmark. Regner der ovenpå. Film den fuck du Hvad skal ud? Hvad så? Hvad så? Der findes ingen ord, der ikke står til. Så kald det lige, hvad du vil. Sing along! Vi er netop ankommet til Solskinsøen Livø. Har vi en glædesrapport fra Tommy. Vi kalder det Partyøen. The story so far af Morten. Morten, du skal sige noget vist. Eller sige noget. Fortæl mig, hvordan turen har været. Nå, kan du lige... Martin, kan du lige opsummere, hvorfor det er, vi sidder i en kirke? Vi sidder i en kirke, fordi at det fik vi besked på af Rasmus. Jo, det er en kirke. Jo, det er sgu så. Og kirken er også et opholdssted. Definitionen. Man kan ikke have fest i en kirke. Det kan man sagt. Definitionen på en kirke er trekantede vinduer. Man kommer til en stor basse der. Det er mig. Sådan. Vi skal have fundet noget underholdning til jer. Der er hemmeligt møde. Det er med vilje. Det er med vilje. Hold nu kæft. Der er hemmeligt møde hernede. Nej, så skal vi... Okay. Hvem er hvem? Hvem er spion? Så forskellige personligheder. Hvem er hvem? Der skal være en eller anden. Hvilken ondskab. Hvem er den skyldige? Hvem kan den skyldige være? Det kan kun være Danmark. Kom, vi finder Danmark. Du skal lov, du kom. Det var 5 år til tid, du får set på den. Kom her. Se, det her, det er vores bandeleder. Det er Hue. Det er mega godt. Ja, det er bandelederen. Jo. Ja, hvordan er vi præsenteret? Vi skal præsentere ham jo. Danmark, du skal ikke spille skuespil nu. Du skal ind og rydde op, for der er krummer på hele gulvet. Det var ikke mig. Det var Jesper, der var præcis. Rekonstrueret handlingsforløbet for brødkastningen. Her Velkommen til Livø Købmand. Ja, velkommen til Livø Købmand. Livø Centrum, Livø Downtown. Downtown. Hvor er gangsterne? Kan vi få en stemningsrapport? Stemningsrapport. Ja, vi er lige nu ved at blive... Det er vi lavet. Vi er lige nu blevet færdige med at lave vores show til i aften. Det er bare blevet helt top dollar. Perfekt. Lad os lige zoome ind på lærerne herovre. Jeg synes, det her er rigtig fint.
Stemningen står på. Ja. Det regner, men det ser ud til at være godt humør. Godt nok. Lige der er lort, jeg til. Ja, sådan her. Ja, den har jeg flot. Så I skal lige være set af en stemme. Prøv at se, hvor vi Thomas. Så bliver I så glade. Ej, hvor er det fedt. It's gonna be the day that we're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. Skal vi have en Morten? Jeg synes, jeg var god. Er det fælleslæg eller Det var flot. Det er mit slik, du må godt tage. Det er hans alene. Jeg tror, det var kiks. Jeg tror, Hvad så? Nej, jeg lige prøve at råbe på flytaget. Ret lige hvis I ser det her, så er jeg død. Nej! Jeg går den vej. Jeg gider ikke. Værste challenge, jeg har fået. Unge Tommy-san, du må forstå. Med visdom må du lære. Jeg kan også være lidt af lag. Og i kamp vil du forstå, hvorfor. Jeg skal også gøre det derhjemme, hvor jeg hader det. Begge to. Toilet færdigt. Det står jo Godt. gulvet helt voksen. Sådan, Prøv nu at se her, ikke også? Aldrig har det været så flot. Aldrig har det været så flot, drenge. Og jeg hader at lave noget. Jo, der har.